Hi, I'll start this video in English so Derek knows what I'm on about. He asked me to do a video just to tell you a little bit about Speedway and about myself. Mit navn er Claus Vissing, og jeg har kørt professionel Speedway I over 12 år I den engelske liga. I år ser jeg frem til at skal køre for Glasgow Tigers, som jeg har gjort I 2018 og I 2019, hvor vi var rigtig tæt på at vinde det britiske mesterskab. I år ser jeg frem til, at vi virkelig kommer til at vinde det britiske mesterskab. Jeg synes, vi har en fed chance og en kanonhold I Glasgow. Så jeg håber, I har lyst og tid til at komme ud og se Speedway der. Derek har snakket om, at I kunne være interesseret I at støtte mig I min sport, og det vil jeg virkelig se frem til. Så jeg håber på, at vi kan få en dialog I gang, og I kunne være interesseret. Lige nu går jeg pt. I mit danske værksted og er ved at gøre cyklerne klar til den danske liga, hvor jeg skal køre for Holsted Tigers I den danske Superliga. Plus jeg har mange åbne løb I Tyskland, og så satser jeg på at komme til Polen og køre ligaløb der også. Så her lidt om mit grej, I hvert fald I Danmark. Der står mine tre cykler klar, og så har jeg tilsvarende to cykler I Edinburgh, som min mekaniker Martin ved at gøre klar til den britiske sæson. Jeg håber på at høre fra jer, og så tak for denne gang. And Derek, thank you very much, and yeah, I'm looking forward to hear from you all. Have a good day.